se, hvad jeg har fundet. Hey, prøv lige at se her. Der er rigtig godt gang i mit purløg her. Hva? Og nu ser det også lidt for hullet ud, for jeg har lige vendet det. Så er det blevet tirsdag. Nu er der igen mere lort at skinne i værkstedet. Nu kan jeg godt lide at fortælle sjove historier med alle mulige mærkelige ting og sager. Åh, der er faktisk en sjov historie. Men det, som der har været i det der i de to sække her, er, for der har vi en masse dejlige bølgepapper og en masse dejlige plastik, som nu skal på genbrugspladsen. Og det kunne måske godt være, at jeg skulle gøre det her i eftermiddag. Ja. Au! Hvad går den sjove historie så ud på? Jo, den starter for et godt stykke tid siden, fordi at der blev fru Hansen, ja, og så meget enige om, at det vist nok var nu, vi skulle have en ny sofa ind i stuen. Ja. Mest Anne, ja. Og så tænkte vi, det klarer vi på den nemme måde, ja. Ind på nettet, kigge, så fandt vi sådan en fin sofa, og så blev vi enige om, at det er den, vi skal have. Klik, betaler og alt det andet fis der, så er det så bare at sætte sig ned og vinde ind til, at det der, det så dukker op med en eller anden fragtmand. Ja. Yeah. Og det var så i går. Ja. Yeah. Og så på et eller andet tidspunkt, så kom der så en fin fragtbil der, og ham der, gutten der, han åbner sig bagdøren ind i den der fragtbil, og så tænker jeg, hold da op, mand, en rodebunke. Det så ud som alle de der papkasser med møbler og alle mulige sjove ting, og sagde, det bare sådan var kastet ind med en moskovl. Ja, det var under frygtelig ro. Han begynder så at pille rundt i alle de der skrammel der, og få flyttet nogle papkasser, og jeg er glad for, at det ikke var mig, der skulle have det, der var i de der papkasser, fordi dem krasser han hen af den der alubund i den der bil, der det løb ikke godt. Men så langt der ikke, så finder han sådan noget, det er sjovt, at vi skal have. Ja, og han tager en ting ud, og han tager en ting mere ud, og Melanie og mig begynder at bære ind i huset. Og så siger han så på et tidspunkt, så, det var det, I skulle have. Så sagde jeg til ham, nej, vi har kun fået tre ting, ja. Og jeg siger så til ham, jeg tror altså, der er fire ting. Nej, det kunne han ikke forstå. Det var så fordi, det var en hjørnesofa, vi havde bestilt, ja. Og det, vi havde båret ind i huset, det var så den der hjørnesektion, og begge enderne, og så den korte del af den der sofa, der er. Der manglede stadigvæk den lange. Og så siger han, nej, men det kan ikke passe, fordi sådan hjørnesofa, den er i tre dele. Så siger han, det tror jeg altså ikke, den her er. Så er han så nærstuderet det der fragtbrev der, så står der så faktisk, der skal være fire ting. Ja. Så siger han så, jamen det må jeg så lige finde ud af, det kan være, den ligger aller bagerst, når jeg får tømt bilen, så jeg kommer lige tilbage med den senere. Okay. Da han så langt, når den kom med den sidste del af den der sofa der, så viser det sig så, at han helt havde glemt at få den i bilen, så den stod stadigvæk på lageret. Ja, så han fik lige sådan en dejlig ekstra køretur til, hvad var det, Djursland eller et eller andet. Hey, ja. Nå, men nu må vi selv lige få flyttet de der to sække der, fordi om lidt, så skal jeg lige have noget heroppe på bordet her, jeg skal stå og rode med. Ja, og det er der faktisk også en sjov historie om. Ja. Nu tænker jeg alle sammen, hvad delen er det, der er en urtepot der? Det ser da rodet ud. Det er der også. Men igen ja, så er der en sjov historie, fordi at den her urtepotte her, står ude foran vores dør ind til baggangen, ja, sådan lige på kanten af trappen, og den har en rigtig god anvendelse, ja, nemlig noget med at spare på vandet, ja, fordi at inde midt i alt det her græs, der gemmer der sig faktisk nogle jordplanter, i hvert fald en. Og nu er planen jo så, at jeg skal prøve at se, om jeg ikke kan få det der jordbeplanteri, der befriet alt det der mega masse græs, som er kommet her i, som det ikke lige var meningen, inden det begynder at vokse alt for meget. Og det sjove ved den her urtepotte her, med de der jordbeplanteri, er jo, at den står lige ved siden af trappen ind til baggangen. Og det passer så med, at den kan vande som næsten gratis, kan man sige. Ikke helt. Det er så fordi, nu når jeg vær dag næsten, er ude at tømme den der lille hvide plastikspand, vi har til at stå inde i vores køkken, med affald, der skal i kompostbeholderen.
Så en gang imellem, hvis den sådan lige er lidt møget ned, så fylder jeg lige lidt vand ind for vandhanen af, så lige skyller den lige lidt. Og så kan jeg lige så godt bruge det vand til at vende de der planter med, som er hernede i jo. Ja. Og så har jeg også sådan en forestilling om, at de der jordbær der måske bare lige får lige lidt gødning ud af det der. Ja. Men nu skal jeg så se, om man kan få det der befriet der. Og nu er der så nogen, tror jeg, der faktisk så flink lige at vende den der potte der rigtig meget. Og det er ikke mig, der har gjort det, fordi at i går, da jeg tømte den der lille hvide passespand, så blev jeg nemlig værd med at putte vand i den, fordi jeg vidste, at jeg ville gøre det der i dag. Men jeg tror, der er nogen, der har vandet den her i formiddags måske, fordi at den er helt smalt ned i bunden. Ja. Nu skal jeg nok gå hen og blive noget royalistisk svineri, det her, men det er der så ikke noget at gøre ved. Og nu gør jeg så et forsøg på at skubbe mine fingre lidt her med alt det der snask med at tage handsker på, men dem her, de er jo så ikke sådan helt vandtæt, og det gør jeg så, fordi jeg på et eller andet tidspunkt, så skal jeg måske tænde og slukke det der kamera. Nu var meningen sådan set, at jeg ville prøve at se, om jeg ikke kunne tømme den her sådan lidt skånsomt ud på bordet her, så måske lurer det her lidt fra hinanden, sådan at jeg kunne få det ud, det her, men der er en pokker, som jeg så rydder nede i bunden, og jeg skal prøve at se, om jeg kan krasse den væk først, fordi at, det kunne være, at det bliver sådan lidt en opgave i sig selv at få det her ud af den her urtepot her. Nu kommer den her. Sådan. Og så må jeg så se, om jeg kan få det her skrammel her parteret, uden at få ødelagt de der jordbærplanter. Nu ser det så ud til, at det meste af det står i den side herover. Så det kan være, at jeg måske kan prøve at regulere det her over på den her side. Men det er bare næsten kun rød af det hele, så det er nok sådan lidt op ad bakken det her. Nu fik jeg befriet de der jordbærplanter her, og det ser faktisk ud til, at ja, der er vist nok, måske kunne jeg skille dem lidt mere ad, men det vil jeg nok gøre, fordi nu tror jeg måske, jeg har været hård nok ved dem med at rive rød af dem. Men nu tror jeg, at jeg har fået i hvert fald det meste af det der græsrød ud i det her. Nu er jeg så lige fyldt med en spand, fordi alt det her, det ryger sådan helt væk, fordi det gider jeg ikke at prøve på at redde noget af det her jord, så putte ned i den der potte der igen. Nu kommer sådan nogle planter altid til at se sådan lidt forhudlet ud, når man lige har stået og rullet det rundt med dem. Og nu bør jeg se, om jeg sætter mig plante de her jordplanter sådan i en bunke her i midten af den her potte her. Nu må vi se, om at de ikke snart kommer. Om der ikke snart kommer rigtig godt gang i den her, det tror jeg. Nu skal jeg så lige holde øje med mit vand hernede, fordi det var ikke sådan lige helt verdens bedste underskål, jeg lige kunne finde til det her lige midlertid herinde i værkstedet. Nu har den sådan en fin lerfætter, den plejer at stå i. Og nu har den fået sådan en god gang af noget sådan næsten omsat kompostfis. Nu skal den i hvert fald ikke have mere vand der. Og nu må jeg så se, om det kommer til at virke rigtig godt det her. Ha! Må lige se, hvad jeg har fundet! Altså, okay. Jeg vidste godt, den var der. Ja. Jeg har lige fundet to af sådan nogle 15 tommer alufil med 195 og noget andet 50, står der dæk på. Ja, det er ret dejligt. Så er der måske nogen, der tænker, hvad vil du bruge to alufil til med dæk på? Ja, det ved man aldrig, ja. Hvis I følger godt med her på kanalen, så finder I måske ud af herinde så længe, hvad det er, jeg skal bruge de der to alufil med dæk på dertil, ja. Og nu havde jeg så håbet på, at vandstanden var sunken lidt herover i min intimistiske skål her, men det kan jeg så se, det er den ikke endnu, fordi jeg synes ellers, det der jord, der, det er jo sådan halvtørt i, men det kan være, det lige så stille og roligt synker sådan lidt senere her. Au! Nu bliver det desværre ikke til mere i dag, fordi at, nu er det tid til, at jeg skal have en lur, så det er jo det.